Overførsel finder du i menuen under punktet Ny betaling. Start med at indtaste beløb. Vælg den konto, hvor overførslen skal trækkes fra. Du kan enten overføre til en anden af dine konti, som vælges på listen, eller du kan skrive modtagers registreringsnummer og kontonummer. Skriv eller vælg betalingsdato. Skriv eventuelt tekst til egen konto og tekst til modtagers konto. Du kan angive mere tekst til modtager, bestille en kvittering for overførslen, oprette en fast overførsel, gemme betalingen som en standardbetaling, eller lægge betaling i en kuvert, så den kan godkendes sammen med andre betalinger. Når betalingen er lagt i kuvert, kan du oprette nye betalinger til samme kuvert.